Hør lige her. Hvis man vender snudeskaftet mod vest og kører til Lemvig, så finder man en sand lille perle af en campingplads. Nærmere betegnet Lemvig Strand Camping. Ordet Strand Camping kan vi bruge med god samvittighed, for vi ligger nemlig kun 50 meter fra badestranden. Og selvfølgelig med blåt flag. Du er altid sikker på godt vejr i den indendørs svømmehal. Her kan du også nyde både dampbad, spabad og sauna. Her er masser af plads til sjov og leg for hele familien. Ja, det er faktisk svært ikke at komme i den mest behagelige feriestemning. Vi har sørget for at have rent og pænt og flotte faciliteter. Og fatter, han må godt tage en vaskepils med sig, når han skal vaske op. Og hvis der godt må ske lidt mere, så står alle døre åbne for en aktiv ferie. Her er nemlig masser af natur til både at gå og cykle i. Vi er også meget stolte af VLTJ-banen. Og så er der kun 2 kilometer til Lemvig by. Når du bor hos os, så kan du både bo i hytter, telt eller campingvogn. Jamen, så er det da vist bare med at få booket din ferie, hva'? For så er Jesper og Peter, som for øvrigt er far og søn, så er de klar til at give dig en uforglemmelig ferie. Se mere på lemvigcamping.dk.